velkommen til Benny Rosenkrantz YouTube-kanal. Jeg er Josefine Benny Rosenkrantz, og jeg er sminkøren på svømmelærerens havfrueworkshops. I dag skal jeg vise jer, hvordan vi lægger den make-up til havfrueworkshops. Vi har en masse børster at gøre med, og noget vandfast make-up. Vores børster er fra Sephora. Vores make-up det er fra Make-up Forever. Okay, vi starter altså med læberne. Vi plejer at lade dem vælge mellem to. I dag vælger jeg den her pik. Så I lægger det bare på. Okay, når I så har lagt læberne, så skal vi faktisk allerede videre til øjnene. Så vi har den her gule. Aquamate hedder den. Og den ruller jeg bare lidt op. Og så kører den hen til halvøen her i øjet. Linjen behøver ikke være så skarp, det må godt være en lille smule sjusket. Og jeg starter bare herindfra. Når jeg så har taget den her Aquamatic, så tager jeg så den her. Så kan vi vælge mellem to farver, jeg vælger den lyserød igen. Og så tager jeg bare på den her pensel og sådan dupper lidt på. Sådan. Og så tager jeg bare henad. Lidt oven på det her gule. Og lidt på emne og... Og du må ikke gå over din crease. Så du må ikke gå over herop. Fordi ellers så kommer det ikke til at give det rette. Når du så har blivet godt ind, så tager du en hvid. Og den her, den hedder Aqua Cream. Så tager du så den her børste, som den der Aqua Cream, og putter den i. Og så sætter du bare ind her i en af corner. Og når du så har puttet highlight på, så tager du noget mere highlight på. Det her, det skal være den her overdrevet highlighter, end det normalt er i normal makeup. Så du tager din store børste og bare sætter den ind. Og så tager du her lige under øjenhøjden og bare. Og så tager du bare her på kæmpevinduet og rulle lidt rundt. Kun lige sådan herude, og ikke, lad være at gå helt ind. Og så lidt længere ned. Sådan. Og du må kun gå du må kun gå herned til med din highlighter oppe ved øjenbrynet. Og hertil. Så du skal lige sådan, ligesom kunne sætte finger herind. Og så ud fra øjet, ligesom sådan herop til. Og når vi så har gjort det, så har vi så den her blå eyeliner, som hedder Aqualiner. Så ja, den tager vi bare under øjet. Så tager vi sådan under øjet her. Og I må gerne, altså, det skal ikke være en rigtig tyk linje, men det behøver ikke rigtig være en tynd linje heller. Og det her gør jeg også bare kun ud til halvdelen af øjet. Så kører jeg den sådan op. Måske dertil. Og så tager jeg igen den her børste. Men inden du bruger den igen, så skal du lige børste det hvide af. Og grund til, at jeg ikke gjorde det her med lyserød, er fordi jeg har to børster. Så det skal man egentlig også gøre med lyserød. Og så tager jeg bare under her og børster op af. Og sådan der. Og du behøver egentlig ikke at køre den lille blå linje så langt op ad øjet, fordi det klarer den her linje, når man først gør. Vi kan lige se det tættere på her. Og så gør vi det bare lige til det næste øje også. Okay, og den næste ting, du skal gøre, er at tage den her igen, hvor du har noget hvidt på, som er brugt til vores inner corner. Og så tager jeg bare, så kan jeg faktisk tage lidt meget på den her. Så tager jeg bare og kører op her. Og så tager jeg jeres, så tager jeg en Make-up Forever eyeliner. Og bare kører til mig her.
Og så laver jeg bare sådan nogle små prikker af det her. Og for at få lidt mere størrelse af det her boble her, så laver jeg nogle halvsirmer her, som er lidt mindre end det her. Og når jeg så har lavet de halvsirmer, så udfylder jeg bare med noget mere hvidt. Men den her gang er jeg bare lidt mere forsigtig. Og så tager jeg bare sådan lidt highlighter ud over det hele. Nu har jeg en sidste ting, som I kun skal gøre, hvis I har en vandfast læbestift. Og lige præcis den her vandfaste, der er der to slags læbestift. Det her det er den, der giver farven. Det her det er den, der får den til at blive endnu længere på. Så den sætter vi på allersidst, fordi farven skal lige tørre først. Sådan. Nu er vi så færdige. Og det så sådan her, så det så ud.